han det mere. Sådan det skal han. Det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Jeg skal også ikke sådan. Han ser jeg sådan lille, men det lærer. Sådan det her. Sådan det her. Sådan det her. Sådan det her. Jeg sidder egentlig og træner hende i, at hun ikke skal bide. At det bedre kan betale sig. Altså, jeg skal kunne... Nu slikker hun mig bare på tæerne. Det er meget typisk for hunden, ikke? Jeg skal gå af hende i mundvin og alt det her, uden at hun bider mig. Og det skal hun selvfølgelig have noget for. Alt sådan skal jo kunne betale sig. Så bare fordi jeg får lov at kæle dig, også op omkring mundvin, hvor man egentlig fortæller, at man er gode venner, så får hun selvfølgelig noget for det. Så det er det. Det er lige så stille og roligt gode på. Men du skal ikke lave bevægelser sådan her, hva'? Stillet og roligt, ikke? Kan du se? Så bider hun mig i fingeren nu her. Så står jeg bare stille med den. Og så lader hun være. Nu skal jeg lige have nogle flere godbidder et eller andet sted fra. Er det der herovre? Så kan jeg lige kalde på en. Så jeg kan klikke den. Nu kommer hun. Sætter hun sig. Hånden ned. Så kan jeg tage sidde igen. Godbid. Og vi sidder og kæler. Sådan der. Bare for at kæle omkring munden. Du vil jo gerne have, at din hund holder op med at bide dig. Ikke? Hun har jo stadigvæk ikke skiftet tænder. Så det klør jo. Så det er jo naturligt. Og derfor skal hun have masser af kødben. Og derfor skal hun have masser af de her gummiringe. Og det er det her helt specielle hårde gummi, som de ikke kan bide i stykker. Og kong og sådan noget. Ikke? Så det her, det går egentlig bare ud på at ro på. Vi sidder på café. Vi er her bare. Hun skal lære, at det kan betale sig bare at sidde her og lave. Ikke rigtig nogen ting. I kan se, at vi har taget den her... Jeg tror, den 3 meter snor på hende. Men hun får ikke længere end det der. Altså, hun har ikke længere end, at hun kan gå til. Fordi i bund og grund, når hun bliver voksen, og vi har en med på café, så skal hun jo ikke vandre rundt mellem alle stolene og vælte stolebenene. Det er jo ikke det handler om. Hun siger, nu binder hun sig selv inden, ikke? Så kan jeg lige være smart. Nå, jeg vil løfte på her. Jeg kunne også lave den lidt kortere. Må jeg lige flytte hende en lille smule der, sådan. Så hun ikke kan komme derinde, ikke? Så godt, så kommer hun selv hen, og så får hun bare en godbid. Sådan. Det handler om den her ro, at det er, at vi, når vi laver det her café-træning på den her måde, så får vi også det der bideri væk og alt det her, ikke? Få godbiden, kan tulle i den, jeg kan kæle hende stille, altså som i stille, ikke? Ikke det der hurtigt, nej. Og så skal heller ikke klappe en hund. En hund gider sgu egentlig ikke at blive klappet. En hund gider blive adet. Det synes de er hyggeligt, ikke? Kan se, så bider hun lige igen. Jeg stopper bare lige. Hun vil gerne have en godbid, hun trykker mig bare lige. Det er fordi, vi er i gang med at lære det her. Det er jo det første, hun er ved at lære med omkring bideriet, ikke? Så det er jo ikke fordi, at hun vil bide. Det er jo ikke det. Det er jo ikke fordi, hun er ond eller alle de her ting. Det er fordi, at det klør sig. Nå, det var det gamle, jeg lavede. Så kan hun også snuse, det er godt, sådan, det er det, jeg vil opnå, ikke? Lige snuse til hånden, sådan det er. Så hun ikke bider i den, nu slikker hun på den, sådan det er. Så det er bare, det er noget træning, vi også sidder og laver, når vi sidder og laver det her, ikke? Så god dag til jer andre.